Jeg har fået rigtig meget ud af det. Noget af det, som min omgivelse i hvert fald har bemærket, det er min kommunikation. At den er blevet mere klar, mere kraftfuld. Det er også noget, jeg selv efterspurgte, da jeg skulle starte på kurset. Og så har jeg selvfølgelig lært at coache. Jeg har brugt en del krudt og tid på det, at coache både medarbejdere og venner. Det er også noget, jeg godt kunne forestille mig, at jeg kommer til at bruge i fremtiden også. Jeg har en målsætning om at lære at spille tennis. Det har jeg meldt mig til nu. Jeg er blevet coachet til. Jeg havde et anspændt forhold til min nabo. I 2 år talte jeg ikke med hende. Det har jeg fået completed at tale med hende, og vi taler sammen med hende på hinanden i dag. Det har været en kæmpe udfordring for mig at tage den samtale med hende, men det er jeg blevet coachet til, og det gør jeg så. Og så synes jeg, at jeg er blevet bedre i min ledergruppe, partnergruppe til at kommunikere. Det er det resultat, jeg har fået. Jeg tror, det jeg bruger, det er, at jeg forstår folk bedre. Altså, jeg er bedre til at sætte mig ind i folks følelser, end jeg har gjort før. Det har jeg ikke været så god til før. Jeg ser mennesker og hører dem og føler med dem. Det gjorde jeg ikke før. Det tager mig.